Hej, Anne Christine Gejlsbjerg. Den optager. Ja, det gør den. Ja. Ja. Jamen, jeg også hej med dig. Pænt goddag. Pænt goddag. Ja, nu er der altså lige... Ellers hedder jeg Christine Anna. Men på, Christine Anna, undskyld. Men på Facebook har jeg kaldt mig for Anna, Anna Christine. Ja, hvordan... Men det er jo bare... Jeg har leget lidt med, hvilke fornavn jeg ville bruge. Jeg kan godt lide Anna. Ja. Jeg var meget glad for min mormor, som hedder Anna. Ja. Derfor. Ja. Men nu er jeg vendt tilbage til Christine. Så det er helt korrekt, det du gjorde. Ja. Ja. Jamen, det er pæne navne begge to, ikke? Så. Ja. Jeg har ikke problemer med den i hvert fald. Nej, det er jo det, ikke? Ja. Og jeg har fået kaffe af dig, og det er jo dejligt. Jo, det er jo det mindste, jeg kan gøre. Tak. Det her, hvor vi sidder, det er Galleri Gejlsbjerg. Ja. Ja, eller Galleri CAG har jeg en logo, som jeg sætter på mine breve. Ja. Hvor længe har du haft det? Logoen eller galleriet? Ja, galleriet. Galleriet har jeg nok haft i 20 år. 20 år? Ja. Ja. Men jeg har malet hele mit liv igennem og startede som 5-årig. Ja. Hvor jeg havde en meget inspirerende billedkunstlærer. I Østrig går man jo, nu er jeg fra Østrig, fra Wien, og i Østrig går man i skole som 5-6-årig første klasse. Og da jeg fødte den 23. december, så kom jeg i skole som 5-årig. Og der havde jeg en god billedkunstlærer, som gav os det emne. Male træer, men kun det nederste af træerne. Og så forestiller jeg, at solen skinner på den ene del af træet, og der er skygge på den anden del af træet. Og det skal kun være træstammerne. Og det malede jeg, og jeg blev så fascineret over, at det virkede. Det var lyst på den ene side, det var mørkt på den anden side, og det så rundt ud. Og som 5-årig, så er det jo forbavsende at se, at man næsten kan male som de voksne. Altså, lige der, ikke? Og siden har jeg tegnet og malet i hver minut, jeg kunne få tid til det. Det er jeg meget glad for. Jeg forstår. Du kan se dig selv på skærmen der. Ja. Vi har kun én kameravinkel her. Mm-hmm. Og ikke noget med nogen klip og sådan. Nej. Ja. Hvad synes du om det? Det er jo sådan et andet. Det er jo spændende. Jeg har aldrig prøvet det før. Nej. Og det er jo inspirerende at opleve nogle nye ting. Ja. Ja. Det kan være, det sætter mig i gang med at male et eller andet. Ja, det kan da godt være, ikke? Altså, hvis det var sådan en fjernsyn, og sådan, så skulle man jo se dig. Der ville jo være det fokus, at de skulle se dig direkte i øjnene og tæt på. Og man kunne se, jeg ser dig i øjnene i stedet for. Du ser du mig i øjnene i stedet for, ikke også? Ja. Det her det er lidt en kombination af noget radio og fjernsyn. Okay. Det er en kombination. Ja. Mm. Jeg har også været i radioen. Har du også været i radioen? Jeg har været i P2. Okay. Det klassiske program. Der kom der en journalist fra P2, og vi se, hvordan jeg maler til musik. Jeg bruger altid musik. Og så har jeg taget Stravinskis Ildfugle frem, og sat den på, og skulle male, mens han kommenterede. Det var meget svært. Ja. For jeg kunne ikke fordybe mig i billeder. Det blev jo heller ikke et billede, for jeg kan jo ikke lære et billede på en time. Det er umuligt. Jeg er slet ikke med oliefarver. Jeg bruger kun oliemaling. Men det var spændende. Det kan du se på P2. Ja, det vil jeg gøre. Ja. Bolero hedder programmet. Bolero, ja. Ja, så sagt, der kunne det være meget, der er det meget rart, at der er noget, man kan se i billedet også, sådan, på en måde. Ikke? Ja, det var der så ikke. Nej. Sådan, til gengæld så har jeg også været i TV. TV Nord hedder det, så lokal TV. Ja. Og jeg har skrevet en masse avisartikler også om Amtsavisen. Og, ja, så du har været sådan i... Jeg har været meget i fokus her på det sidste, ja. Ja, det har jeg. Ja, du skulle måske, jeg tester lyden, at der stadig er der lyd. Det gør jeg sådan en gang imellem. Ja. Det er jo lidt veldig kedeligt, hvis vi sad her og optog, og der ikke var noget lyd. Ja. Så man nyde udsigten. Ja, nyde udsigten. Ja. Og det er en god udsigt, synes jeg.
Det er et rigtig dejligt sted, du har her. Ja. Og det er, du bor her også, det er både dit galleri og din bolig. Altså. Ja. Ja. Det er det. Det er fordelt sådan cirka halv-halv. Ja. Og om vinteren er jeg nødt til at have et indendørs sted også, hvor jeg maler. Om sommeren sidder jeg enten her eller ude i gårdhaven. Det kan vi måske også se på et eller andet tidspunkt. Ja. Men om vinteren er det for koldt, så maler jeg det lille værelse der ved siden af. Ja. Ja. Hvad betyder det for dig at komme udenfor og male? Det er jo en helt anden fornemmelse. Ja. Fordi man har naturen rundt omkring sig og bliver inspireret af lys og farver. Og så har jeg ofte musik på os. Og det er jo dejligt at være ude i naturen og have musik og lys og luft. Ja. Og det betyder også noget med hensyn til terpentin, som jeg bruger som fortyndingsmiddel. Jeg er ikke indånder de der ting. Ikke? Ja, bestemt. Ja. Hvad er det for et billede, vi sidder ved her? Det er et billede, der hedder Narcissa. Altså ikke Narcissus, som jeg er kendt for at elske sig selv og sit udseende. Men Narcissa, det kan man også se på hende. Og det er et billede, jeg har malet efter min model, som hedder Lone. Som har været min fitnessinstruktør for længe siden. Jeg har haft 3 modeller. Hun er det ene anden. Og det er mere skulpturelt og bygget op. Og ikke naturalistisk, fordi jeg synes, jeg kan godt lide at lege med farver og former. Og en kvindekrop behøver kun være hudfarven, men kan indeholde mange komponenter. Og ud fra hendes farver inde i kroppen har jeg så komponeret baggrunden også. Der ligger ikke noget dybere mening i det billede. Det var en lege på en eller anden måde, som jeg nød. Så jeg er meget glad for guld. Og så bruger jeg min guldfarve ofte i mine billeder. Mm. Når du skal vælge mellem, hvilke farver du har, hvornår og hvor, hvordan gør du det? Jeg prøver mig frem. Det billede består af 4-5 lag oven på hinanden. Og hvis jeg synes, at en farve passer godt, så bruger jeg den. Og hvis jeg så maler videre, og så passer den ikke alligevel, så maler den over. Det er altså den fordel, at rød er ikke bare rød, men den har en baggrundsfarve, så det ikke er så postkasserød. Det bruger jeg ofte bevidst også. Det, der gør, at en farve den passer, det er noget, du kan mærke inden i? Eller? Ja. Jeg kan ikke gå videre, hvis der er uro i geledet. Det skal være en harmoni allesammen, efter min mening. Der andre mennesker føler harmoni på en anden måde. Men jeg har bestemt intuitivt billede af harmonien, og det skal jeg leve op til. Lige så meget, som jeg skal leve op til balancen i billedet. Hvis billedet vipper til den ene side, så har jeg ikke ro, før jeg har rettet det op igen. Og det må betyde, at du kigger meget på billedet og sådan prøver lige sådan at fornemme, hvad du synes. Sådan. Det er ikke noget, du bare spontant. Det er noget, som du sådan prøver at... Ja. Det her billede har taget mig et halvt år at lave. Og det sker sådan, at jeg når et stykke ind i billedet. Du må undskylde, hvis det strider her. Ja. Det er bare... Ja, det er fint. Og så stiller jeg billedet op et sted, hvor jeg kommer forbi og stiller en stol op i en passende afstand og sætter mig 3-4-5-10 gange dagligt foran og studerer billedet, og så lige pludselig, så er den der. Ja, selvfølgelig. Det skal se sådan noget. Det skal se sådan noget, ja. Så det er en lang proces. Det er det. Ja. Og hvad får du ud af det, hvis billedet, hvis du føler, at det er helt perfekt, som det jo selvfølgelig er nu, det her billede her? Ja, det er færdigt. Ja? Ja. Og lige det, der gør, at det er færdigt, hvad kan du indkredse ved? Det betyder, at jeg ikke føler mig irriteret over noget, og det betyder, at jeg kan sætte mig og nyde det. Og det betyder også, at det er som helt udelukket, at jeg maler videre på det.
det fylder man med modvilje at skulle melde videre på et færdigt billede. Så det er meget entydige signaler. Det er det. Og der er også nogle billeder, hvor jeg har malet flere år på, fordi så er jeg kommet i en krog og har stået der, fordi jeg synes ikke, jeg kunne komme videre. Så har jeg hentet det frem, og så malet det lidt over, og så bygget videre. Og så efterhånden, langt om længe, så bliver det så færdigt. Hvad er det, der lige gør, at det bliver færdigt? Det der, hvad sker der? Hvad er det, der skete lige der, der gjorde det? Er det noget, det... Det kan jeg jo ikke beskrive, men det må være en indre proces. En indre, ja. Indre proces, ja. Det er sådan, de gjorde det. En fornemmelse. Det er ikke noget bevidst. Altså, jeg kan godt sige, rent malermæssigt er det færdigt, men hvis følelserne ikke klinger med det, så er det ikke færdigt alligevel. Og det kan også være en farveharmoni, der skal opstå. Og ikke bare figurer og emner og temaer. Men farverne skal også være i balance. Du kan se på det billede, der er meget balance i det røde. Altså, for mig vipper det ikke. Her er der røde blokke, som holder billedet konstant fast. Og der er det opblødt, så kommer vi til noget andet, der er lidt rødt, men så skifter farven. Og så leger jeg så videre med det guldfarve der, som også er præsenteret i små seancer der. Så alt er meget, det skal være i balance det hele. Jeg er ikke en maler, der spontant maler billeder på en halv time. Det er jeg ikke. Det har aldrig været. Og det kommer måske også da jeg var mindre, der tegnede jeg, og når man tegner, skal man kigge på mange detaljer, og man skal overveje det længe. En tegning er aldrig så hurtigt færdig. For eksempel en fugl, hvis du skal tegne fjerne, det er jo en langvarig proces. Og jeg tror, jeg har intuitivt overført noget på oliemaling også. Den der procesorienterede adfærd. Du sagde, at med det her maleri, så var der ikke nogen dybere tanker bag det. Nej. Men det kan der godt være nogle billeder, som har dybere tanker. Hvad kunne de tanker være? Lige efter min mand døde, så begyndte begrebet tiden at spøge mig i mit hoved, at alt er begrænset. Og der malede jeg mange uger, guldalderuger. Det står her i huset også, det kan du se senere. Og jeg havde også uger, der var i stykker, hvor jeg kunne afmontere, dele og montere det ind i billedet. Der malede jeg så ikke på lærer, men på træplader, fordi der er det nemmere at montere dele ind i. Og et af de der billeder, som jeg også gengiver i mine oliemalerier et eller andet sted, jeg tror, det hænger på den væg. Det kan jeg vise senere. Mm. Hænger så på Sundhedsministeriet. De har købt det. Ja. Ja. Det billede består af tre guldalderure, som viser nøjagtigt samme tidspunkt, som danner en trekant, og de forskellige dele er så monteret rundt omkring. Og billedet er holdt meget i de farver, jeg ofte bruger. Gult, sølv og sort og hvidt. Jamen, hvorfor er det lige de farver? Jamen, det var det i den periode. Ja, den periode? Ja, okay. Og andre perioder har altså mere livskraftige, boblende farver, som... jeg er også lidt kendt for mine farver også, når de er sådan meget sprudlende og mange forskellige farver. Ja, det gør også en... wow-effekt. Ja, måske. Det kommer lidt... Altså, jeg hører altid musik til at male. Og den musik inspirerer mig jo både til bevægelser og til farver og opfattelser. Og man kan næsten se på billederne, hvornår jeg har malet til Mozart, og hvornår jeg har malet til Rammstein. Ja. Så det vil sige, at jeg maler både til klassisk musik og moderne musik. Ja, helt bitter Metallica, for eksempel. Ja, skille billeder male til. Metallica, simpelthen. Metallica, ja. Ja. Mm. Ja, det er sådan lidt... bortset fra nogle af deres numre, så er det
Det er da hårdt slående i hvert fald. Mm. Kan jeg godt lide. Ja. Og nogle gange har jeg hørt det så højt, så taget nærmest lettet her i huset. Ja. Jeg ved, hvad naboerne har tænkt. Har du noget godt anlæg her? Nej, det har jeg ikke, men det er, man kan godt skrue op på det, så det er højt, det står her, ikke? Og ja. Anlægget er der. Ja, ja. Men det er jo også noget, jeg vil spare sammen til. Der er hele tiden, når man bor i et hus, så er der hele tiden udgifter. Og jeg har valgt at gøre meget med mit hus, når jeg tjener nogle penge, også ved salg af biler. Ja. Men et projekt er blandt andet også at få et ordentligt anlæg, så jeg kan høre rigtig dejlig musik. Ja, ja. Og der er jo ikke nogen, der generer dig, eller nogen, der kan genere her. Du bor i sådan en parcelhus her. Jo, men musikken, den er høj. Ja, kan man vel. Ja, ja. Man er tolerant rundt omkring. Ja. Det er en kunstner, der bor her, tænker de sikkert. Ja. Og alle dem, der bor rundt omkring, har købt et billede hos mig. Det er meget sødt. Ja. Så du er meget vældigt her? Ja, jeg har det godt. Jeg har det rigtig godt på den her vej. Ja. Og de passer på dig, er det sådan? Det gør de. Ja. Ja. Og der bor en lille pige derovre, lige derovre, som kommer nogle gange forbi, og så kigger, hvad jeg har lavet. Og hun er begyndt på at male også. Og jeg får tit små tegninger og sådan noget. Det er rigtig sødt. Mm. Ja. Ja, men det, det betyder noget for dig at bo her. Ja, jeg har en varm atmosfære her. Ja. Det har jeg. Ja. Mm. Du sagde, det der med ugerne, det maleri der, det har du... ja, vi kan også godt bare vise et andet billede. Jeg skulle hente det billede, nu kan jeg huske, hvor det hænger. Ja. Kan du huske? Det er altså et billede, der kommer... Hvad sker med den? Den der behøver du, den kan. Det er jo den er jo heldigvis trådløs, så den følger dig derinde. Den følger bare med. Ja. Nå, men det er et billede, der hører med til en serie, som hedder Krøniker. Ja. Og lige det billede, der har jeg skiftet kurs mod historiske begivenheder og historiske personer. Ellers har jeg malet min egen familie og andre folk, der kommer her og bestiller et billede, deres oplevelser i livet og det, der betyder noget for dem. Ja. Men det her billede, som jeg henter lige om lidt, det er netop knyttet fra Allan Strindberg til nu. Mm. Og når jeg vælger sådan nogle personer, så har de jo selvfølgelig begrundelse, hvorfor jeg gør det. Ja, ja. Nå, ja. Det var knap så stort. Nej, det er ikke så stort. Hvad skulle vi tage det ned, eller skal vi bare stille det op? Det kunne vi godt. Må det godt stå der foran? Jo, det må det godt, men mindre du synes, det forvirrer for meget, det ved jeg ikke. Det kan man godt lige se, tror jeg. Skal vi sætte det derhen? Kan du dække det derinde? Ja, det kan jeg sagtens. Ja. Nu rykker mig lidt. Heldigvis er det sådan, et kamera kan jo drejes lidt. Ja. Ja. Men måske er det også for kedeligt, hvis man ser det der hele tiden. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Finder du. Vi drejer lige kameraet lidt. Det var lidt hurtigt zoomet ind, synes jeg godt nok. Og så skal vi have... Der skal der fokuseres. Ved du hvad, vi kan også tage stille med stafeliet frem, så er det nemmere. Hvad siger du til, hvis det er sådan? Ja, sådan der, ja. Det er også godt. Eller lidt mere den vej over? Ja, så lidt tilbage, ja. Jeg tror, det er... Så skal jeg lige fokusere, så det bliver skarpt. Nu er det skarpt. Sådan der, så kan man se det ordentligt. Ja? Ja, altså dit spørgsmål gik jo på, hvorfor jeg maler uger. Og hvilke uger, og hvordan og hvorledes jeg bruger den senere. Ja, ja. Det her er et uddrag af det billede, som er solgt til Sundhedsministeriet. Ja. Tre guldalderuger, jeg kan vise dig, det er originale uger, de står lige der bagved. Ja. Og det er et fotografi af de tre uger,
hvor jeg så har klippet noget af baggrunden væk. Ja. Du kan kun se en små dele her, der er indmonteret i selve billedet, ikke? Jo. Det er jo igen fokus på tid, og netop også danner det et hjul, eller en sol, eller et kredsløb, som så fortæller noget baggrundlæggende, som folk kan jo fortolke det sådan, som de har lyst til. Men jeg har jo selvfølgelig mine egne fortolkninger også, som, nej, der sker ikke noget, som jeg jo ikke præsenterer for folk, medmindre de spørger om det. Fordi det kan være vigtigt, at man udarbejder et forhold til sit eget billede, når man køber det for eksempel, så man tænker noget bestemt og ikke, hvad har kunstneren tænkt på. Det er jo så forskelligt. I det her billede er der jo et original notat fra min svigermor fra 1943. Det er jo meget interessant, ikke? Så er der noget om Strindberg herop, som beskriver ham. Klipper det midt over, fordi han var jo et meget delt, lad mig sige, skizofren menneske. Ja. Og her er han, og har også delt hans portræt derover, så hans hånd er hernede. Det kan godt lide sådan nogle ting, ikke? Ja, det er lidt abstrakt. Ja, det kan vi jo godt ja. Sige, ikke? Altså, det er jo en collage over... hvad hedder det, over begivenheder, som har interesseret mig, og som vækker min nysgerrighed også. Her ovenover er min mor med en lille kattekilling, jeg havde. Og hun havde et lille strindbærsgemyt. Hun var et meget kompliceret menneske, så derfor sad han med mit hele mit liv, og jeg også blev præget af strindbærs, og indtil jeg nu er faldet til ro og er roligt afslappet, men det har været meget svært for mig, især puberteten. Der har jeg virkelig kæmpet mine kampe. Her står der Menschheitsdämmerung og menneskehedens formørkelse. Wagner har skrevet et musiksted, der hedder Götterdämmerung, gudernes dæmring. Og det tænker man jo lidt på. Nu kommer vi til nutiden, fordi nutiden er ikke altid lyserødt, og slet ikke i øjeblikket med alle de flygtninge og alt det, der sker rundt omkring. Så kan man godt være lidt ængstig. Jeg er ikke et ængstig menneske, men jeg er et opmærksom menneske, at der er noget, der formørker sig. I hvert fald humanitære tanker og hvad det nu kan være. Ikke? Så går vi så tilbage i historien. Det er min morfar, når han var med i 1. verdenskrig. Det er original uniform. Det står han. Her er hans gruppe, og han skulle være en del af den gruppe, men du kan se, når der er så mange sammen, hvor symbolistisk, ikke? Så falder det ene enkelte menneske bort, så kan du ikke finde ham længere. Det er bare en gruppe, og han eksisterer i en gruppe. Han kom hjem fra 1. verdenskrig, men det er jo ikke alle, der gjorde. Så her er der de soldater, der var med i hans gruppe, og jeg ved, hvor mange, der så kom hjem og levede et normalt liv, for de kunne jo ikke. De fleste kunne ikke leve et normalt liv. Men sådan nogle tanker har jeg så for eksempel. Ikke? Her er der et slot, som er forladt og lukket af. Så kan man jo også sige, at et kapitel i ens egen historie er lukket af. Og der er noget smukt tilbage, men man kan ikke vende tilbage. Der er ingen vej ind, der er låst af. Og her har du et pas, for Wien var jo i 1945-46 delt op i 4 zoner. Jeg ved ikke, om du ved det. Wien? Ja, i den amerikanske zone, i den engelske, i den franske, og hvad var den sidste russiske. Sådan, ikke som Berlin i 2, men i 4. Og almindelige personer måtte ikke forlade den ene bydel og færdes en anden en. Så hvis du havde familie, boede i den russiske del og havde familie i den franske del, så var det ærgerligt, du måtte ikke komme derhen. Grænser. Men sundhedspersonale, de var undtaget. Min mor var jo på et tidspunkt sygeplejerske, og de fik et pas. Hun hed Rosa Endres. Det er det amerikanske. Der er et pas, hvor hun måtte komme ind i den amerikanske zone, for eksempel. Der fandt sig også russisk pas. Det har et andet billede. Umiddelbart troede jeg, det var det russiske. Med kyrilliske bogstaver. Så måtte man vise det frem, hvis man skulle
krydse grænsen i byen. Det er utroligt, ikke? Ufatteligt. Ja. Ja, og så... Det er min morfars underskrift, Ludvig Entris. Og så for at kommentere det hele, ikke? Ironisk og sarkastisk, hvad du nu vil kalde det for. Vi har alt det, de drømmer om, ikke? Sådan ser verden ud her nu. Eller har set ud for nogle mennesker dengang. Altså, det er en tidsperiode, jeg indkredser med de krøniker, så du kan forholde dig til nu, du kan forholde dig til, hvordan det var dengang og til overgangstiden. Her står jeg som 6-årig, tror jeg, eller 5-årig, ved min morfars grav. Han døde som en hjerneblødning i fredstiden, ikke? Og der er jeg ved den første kommunion, når man i Østrig, så er man som regel katolik. Jeg er ikke noget lige nu. Men dengang var jeg katolik, og så en lille barn kan jo ikke vælge, hvad hun vil eller han vil. Og der fik jeg det første nadvar, den første kommunion. Her så får man også sådan et lys, og så bliver man klædt pænt på og kørt rundt i byen og går ud og spiser med forældrene og sådan nogle ting. Sådan lidt konfirmationsagtigt, ikke? Ja, det var det billede. Der er godt nok mange, det er meget sammensat og mange historier og mange... Ja, det er noget, jeg kalder for tætte tankegang. Ja. Ja. Fordi det er meget intenst, ikke? Jo, det er. Ja. Så kan man jo også gøre det, at man læser, hvad der står her, og så kan man se, om der er noget, man kan bruge og så digte sin egen historie videre. Jeg kan godt lige aktivere folk, der køber billederne, eller bare ser på den, fordi jeg synes, det er spændende, hvilke historier de kan få ud af et billede. Og man kan tilbringe en hel eftermiddag med sådan et billede, når man snakker om det. Ja. Ja. Og så på den måde oplever jeg, når folk kommer her, utrolig mange rigtig gode kontakter. Ja, du har lært mange at kende. Mange. Virkelig mange. Mm. Og min omgangskreds er meget, meget stort. Altså, nogen kommer en gang om året, men de holder ligesom kontakten, når de først har været der. Det er meget sjovt, ikke? Ja. Ja. Og du har også rammerne til det, synes jeg. Altså, du har jo godt med plads. Så det har jeg i hvert fald, det må man sige, ikke? Jo. Det må man sige. Hvad sker der? Jeg tænker bare, at vi... Nu vi har snakket om billedet, så zoomer jeg lidt ud igen, så man kan se dig igen. Okay. Så kan man se dig igen. Mm-hmm. Og mig, ikke mindst. Sådan der. Ja, fordi jeg har jo ikke nogen, hvad skal man sige, fotograf her. Det er kun mig. Ja. Ellers ville han have gjort det. Ja, ja. Min assistent. Ja, ja. Det er en udfordrende hobby, du har. Ja, men altså, så må man jo tage de fordele, der også er ved det. Ja. Hvad skal man sige? Fordi der er jo også nogle fordele ved det. Det bliver mere autentisk. Man kan se, hvem det er, der gør hvad. Ja, ja. Der er ikke nogen, noget, der sådan tænker, hvem er ham bag kamera? Ja. Hvor Søren Ryge, for eksempel, han, så bagefter, så viser han, hvem det er. Altså, han har skrevet, hvem det er, der har gjort hvad. Mm. Men man kan jo ikke se personen bag det kamera. Det, men her, der ser man det hele. Ja. Det er også en fordel. Ja, ikke? Ja. Jo. Det bliver mere autentisk. Ja. Ja. Nå, men hvad skal vi så nu? Skal vi kigge på det? Skal vi kigge mere på det? Du har jo... Hvor mange billeder har du? Altså, hvis vi starter med noget. Siden 85 har jeg udstillet. Jeg har allerede solgt noget i 71, da vi boede på en ødegård i Sverige. Mm. Halvanden år. Der malede jeg lidt. Men jeg tror, alt i alt har jeg malet mellem 700 og 800 billeder. 700 og 800. Jeg flytter lige kameraet, fordi så tror jeg faktisk, at så kan man se dig rigtig godt. Mm-hmm. Sådan der. Ja. Og jeg bestræber mig på nu at have... mellem 50 og 70 billeder stående. Så hvis der er nogen, der vil have en udstilling, så jeg kan arrangere den. Mm. Fordi man skal jo altid plukke ud. Som regel kan man ikke vise 50-70 billeder. Men hvis du har så mange, så kan du stille det samme efter emne, farver, teknik og sådan nogle ting. Det er meget godt at have. Ja. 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 Hvis jeg spurgte dig,
hvad for nogle billeder, hvad for en type billeder holder du mest af? Det, og det kan du ikke rigtig sige, er det sådan, der står? Jeg kan godt sige, at dem, der er symbolistisk og abstrakte, ja, dem kan jeg bedst lide. Dem kan du bedst. Hvorfor? Jeg har også malet naturalistisk. Det er kedeligt, synes jeg. Oh. Ja. Jeg kan godt lide, at der er mere, end at man bare nydes synet og nogle ting. Ja. Altså, hvis det er naturalistisk med et surrealistisk overpræg, så kan jeg godt lide det. Når der er sådan en rigtig god historie forbundet med det, er det sådan, ja, forstået? Ja. Altså, for eksempel mange kuldealderbilleder, de har jo skovlysninger med folk med madkur, og som går i solskin. Ja, ja. Jeg tror, hvis jeg havde sådan et billede, ville jeg godt nyde det, men jeg ville blive træt af det. Ja, det når jeg er. Ja. Fordi det er jo altid det samme. Ja. Men ja, hvis jeg ser så nogle andre billeder senere, jamen lad os tage surrealisterne, dem bliver man jo aldrig færdig med. Magritte for eksempel elsker jeg virkelig, ja, meget. Ja. Og Dalí for den sags skyld også, ikke? Ja, ham talte vi lidt om, Dalí. Ja. Kan man sige, at du og dine billeder kan være lidt drømmende? Eller hvad? Er det, sådan? Det kan de det også kan det godt være. Ja, ja. Hvad kan det være til udgangspunkt i noget, du har drømt? Nej, det har jeg aldrig gjort. Men det er mest fantasien så, ikke? Og det, ja, ligger jo tæt på drømmen. Mm. Men der har billederne, ja, forandret sig meget, for da jeg var i pubertet. Der malede jeg giftflasker med dødningerhovedet, der stod ud af giftflasker, ikke? Mm. Det er typisk pubertetse emner, også meget voldsomme og barske. Og mennesker helt fortegnet med mærkelige muskler og og anderledes, ja, skygger, end rigtigt er. Ja. Og nu, ja, det er lidt uhyggeligt. Hvad siger du? Ja, det er nogle ting, som er uhyggelige, som man har lyst til, ja, at bearbejde. Ja, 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 det er fascineret af det. Mm. Ja. Og, undskyld. Jeg skal bare sige, om det der er fokuseret skarpt på dig. Ja. Det er jo, undskyld, jeg har jo som sagt ikke den her fotograf. Nej, det gør ikke noget. Undskyld, ja, men det var. Ja. Men ja, altså nu har jeg det sådan, jeg kan kun male, når jeg selv har det rigtig godt, når jeg er glad. Ja. Og når jeg føler mig inspireret af en hel masse ting rundt omkring mig. Dengang i puberteten og lidt senere, der malede jeg rigtig vred og hadefuld, der fik jeg det på lærerne. Ja, ja. Det var nogle forfærdelige billeder. Min mor kunne slet ikke lide. Kan du ikke male noget andet, sagde hun. Nej. Ja, fordi hun er jo et andet sted. Ja, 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 ja. Det er. Der må også, når der kommer nogen her og ser på dine billeder, der må der også være nogle billeder, som hvor du synes, at du holder meget af, og så kommer der nogle mennesker, der slet ikke kan se noget i det. Det siger de ikke. Det siger de ikke, nej. Nej. Men som regel er de optaget af nogle ganske bestemte emner. Ja. Kan du give et eksempel? Altså sådan en, ja, krønikerne, fordi der er de, ja, jo med til at bestemme, hvad der skal ind i billedet, hvilke farver der skal være. Det er jo bestillingsarbejder, ja, så man kan diskutere, om det er kunstnerisk eller ej. Men jeg synes, det er kunstnerisk også på den måde, fordi man bygger en tæt og intens kontakt op med de mennesker, der gerne vil have noget, ja, af en. Ja. Og det synes jeg er meget, meget dejligt at opleve. For sådan en seance, den strækker sig over 5-6 uger, hvor de kommer igen og kigger på billeder. Er der noget udsættet der, eller vil de have noget anderledes? For eksempel en mand, som var glad for at være i Rom med sin kone, så dør konen, og så vil han gerne bestille en krønike omkring hende. Og så maler jeg det, jeg har fået informationer om, og jeg maler også et lille rundt kaffebord med to stole, tomme stole, for konen er der ikke mere, og han tager ikke til Rom mere, fordi hun er død. Og så en flaske vin og to glas. Han er ellers meget glad for billedet, men så der er altså en ting, du må lave om, for det passer simpelthen ikke. Og så tænker jeg, hvad kan det være? Du må give mig et ølgrus, for jeg drikker aldrig vin, så jeg måtte lære det om, ikke? Altså, det er meget sjovt sådan noget. Det er sådan den humoristiske del af det. Ja. Hvis jeg skulle købe et billede af dig, så ville jeg, tror jeg, jeg ville have den her historie med. Og så ville jeg for det første synes, at billedet var flot, og når jeg gik forbi, så ville jeg synes, at det skulle være smukt at se på. Og så skulle det have noget historie,
Og så uanset om... Jo, det måtte godt have, det må godt være din historie. Mm-hmm. Fint. Det behøver ikke at være min historie. Nej. Eller noget, men en historie, giv mig nogle tanker om noget. Altså, jeg vil dertil sige, at hvert billede har en skriftlig historie. Skriftlig, ja. Ja. Og ved salg af billeder bliver det en historie, hvis ønsket udleverer også. Hvor der så også står om teknik og billedets størrelse og baggrunden for det. Hmm. Og hvad har jeg tænkt på, da jeg maler det? Ja. Men hvis man ikke ønsker det, så følger det ikke med. Så det bestemmer folk selv. Ja. Hvor mange mennesker gør nemlig det, du siger, de vil gerne have historien med. Måske mangler de selv en historie. De synes bare, det siger dem noget, det billede, men de står ellers med tomt papir, for de aner ikke, hvad indholdet egentlig er andet, end de godt kan lide det. Ikke? Ja. Og så gør det jo noget. Det er ligesom, at man fortæller en historie til de mennesker, der er interesseret. Ja, præcis. Ja. Jeg kan forestille mig, at jeg har oplevet noget af det samme. Nu som det, du har fortalt om der. Og der bruger det meget mere at kombinere fotos og andres malerier også, og så din egne malerier, din egne farver. Men jeg bruger også genstande, garn, ja. Trisser og smykker. Det kan jeg vise dig bag. Ellers skal jeg tage det ud, skud det. Ja, kunne vi tage et billede med her ud? Ja. Ja, igen. Ja. Ja, ja. Det gør jeg så. Ja. Kan du komme til her? Jo, jo. Ja, det kan jeg sagtens. Godt. Så tager jeg lige kameraet tilbage igen her. Mm. Ja, nu ser det ud som om det er hovedsageligt mørke billeder, jeg har, men altså nu passer det jo lige til emnet. Ja, ja, klart. Så. Nej, for man kan jo egentlig ikke sige, at dine billeder generelt er dystre. Altså, det kan man vel ikke sige, altså, nu du sagde mørke billeder. Nej, men nu har det en sort rand rundt omkring, ikke? Ja, det gør jeg, og det, ja. Men det hører også med til, ved ikke, hvordan det er Danmark ind i Østrig, når der er nogen, der døde, så lærer man en meddelelse, der bliver trykt, og så er der en sort rand rundt omkring. Det bliver sendt ud til forskellige folk. Ja. Og det her handler om historie, så der er også nogle mennesker med, der ikke lever længere. Så derfor er der en sort rand rundt. Ja. Ja. Men sort er jo ikke kun en dyster farve. Sort er jo også noget meget smukt på mange måder. Det ser man jo også, når man har festtøj i sort, for eksempel. Ikke? Så det er forskelligt. Ja, her er der et eksempel, hvor der er monteret nogle ting i smykker, for eksempel. Et lille guldhjerte, som hviler på silkestof, hvor der står der på ungarsk. Det silkestof, det stammer fra en æske, hvor der har ligget sølvtøj i, en trææske. Og det handler også om mine relationer til Ungarn, for en del af min familie bor i Ungarn. Jeg har ikke noget kontakt med den længere, men min farmor, det er hende, som kom fra Magdeburg i Østtyskland dengang, giftet sig med min farfar, som var i Wien, fra Wien, og de havde et sommerhus i Ungarn. Og hun blev så glad for Ungarn, som boede der hele året, og min farfar kom i weekenden, kom han så ned til hende med toget dengang. Det er jo tilbage til 1800 et eller andet. Og så tog hun sit sølvbestik med fra Magdeburg. Og det blev så gravet ned i haven i Ungarn ved hendes hus, som man har halvdelen havde man taget fra hende, da kommunisterne kom. Sådan var det jo, og der blev placeret en fra Tjekkoslovakiet dengang, blev placeret den anden del af huset. Hun havde ikke noget, jeg skulle have sagt. Sølvtøjet gravede hun ned, fordi de tog jo alt med, de overhovedet kunne.
Og det blev først gravet op senere. Og så gik det jo til mine forældre, og jeg har så arvet det efter dem, ikke? Så det er altså, hele historien ligger i det der lille stykke stof. Og min far, al den kærlighed, min far har følt til Ungarn, det ligger i det der lille guldhjerte. Og hun var så glad, så der udtryk for glæden, det ligger så i det der noget i musikken. Det er meget, du kan se, det er meget fortættet, ikke? Symbolisk. Hops. Hops. Nå, her har du så endelig sådan et rejsepas, som også, der kan du se et tysk, og så, hvad hedder det, engelsk, og fransk, og russisk. Det havde man jo dengang også senere hen. Musikken har altid spillet en stor rolle hos mig, og jeg har nogle ældgamle programmer fra 1926, som jeg klipper og monterer det ind i billederne. Ja, det giver det sådan et historisk præg, og det er det originale jo. Har jeg fået skæld ud for mange gange med de gamle billeder fra 1886 og sådan et program fra 1926. Hvorfor fotograferer det? Du det ikke af? Men det er ikke det samme. Det skal være det. Det skal være originalt. Og det er jo sådan, hvis du har det liggende i en skuffe, hvor tit kigger du på det? Men når du har sådan et billede, så kigger du ofte på det. Den røde tråd, den er kørt fast, den er lige med fast. Der er mange mennesker, der er herpå. Så du har også til autenticiteten? Ja. Ja. Fedt. Det er så min onkel Rudolf. Ja. Det er min farmors ældste søn. Der var 5 børn i familien. Min far var den yngste. Han er født i 1908. Onkel Rudolf, han var med i 1. verdenskrig. Og der er en fornemmet, at der højst sandsynligt vil være flere uroligheder, lad mig sige det sådan, så vil han udvandre til Paraguay. Det gjorde han så også. Og han lærte en danserinde at kende i en bar. Han var jo officer, og han synes jo ikke, at han ville ude på marken og passe køer og sådan noget. Det var svært for ham. Og så han opholdt sig meget i store byerne. Og der lærte han en danserinde at kende. Jeg har også hendes billede et eller andet sted, men det tror jeg ikke, jeg kan finde nu. Og forelskede sig i hende, men hun smittede ham med syfilis. Og på det tidspunkt, der kunne man ikke behandle syfilis. Ikke rigtigt, og han ville ikke til Europa igen, fordi det var ligesom, havde en lidt nederlag, og var skam og skansel for familien, synes han. Så han skød sig selv. Og for at gøre det endnu mere, det er også min måde at bearbejde ting på, ikke? Jeg fik jo hans dagbog, som er fyldt med hans blod. Det har jeg i mit skab, ikke? Og det måtte jeg arbejde med, for jeg har stadigvæk kuldegysninger, når jeg snakker om det, ikke? Det er så stærk en historie, ikke? Man søger sin lykke et andet sted, det går så grueligt galt, ikke? Og hvad så? Så får jeg gennem min mor, der døde, det var den sidste, der døde i min familie, tilbage, og nu ligger det hos mig, ikke? Det er en stærk historie. Ja. Men det er også hans pas, det der. Han hedder Rudolf Fandel. Og her fandt jeg så et billede hos mine forældre, hvor der er en masse mænd, der har høje hatte på. Kan du se det? Ja. Og jeg aner ikke, hvad det betyder. Men hvor er det ikke lige til, fordi hvor mange gange i livet aner man ikke, hvad det handler om. Og synes bare, at det er morsomt at se, ikke? Men hvad der ligger bagved, det ved jeg ikke. Altså også en måde at sige på, at man kan ikke tolke alt, man kan ikke gennemskue alt, men man må også acceptere, at der findes noget, som man simpelthen ikke kan forholde sig til, for man har ingen baggrundsviden eller hvad der skal til, ikke? Det er min far og jeg som 3-årige. Og så har jeg også elsket at finde gamle breve og klippe lidt ud og sætte det ind der. Det er ligesom et budskab, der kommer der. Og så, apropos, de uden fædreland var det aktuelle, ikke? Og her der er også noget, det der operaprogram, der kan du se, 1926, det er derfra. Og du kan se sort-hvide tegninger, eller jeg maler sort-hvidt tjern i de fleste af mine billeder, det er som mit farmærke. Jeg ved ikke, hvorfor det er. Jeg formoder, det er det sort-hvide, der fascinerer mig. Måske også det
skakbræt-agtige. Du ved ikke, hvilke traktor kommer næste, hvordan du skal forholde dig til det og sådan nogle ting. Her er jeg som 12-årig, og her er jeg som 70-årig. Det var her før jul, der holdt jeg åben hus herinde, så det står der så også. Ikke? Så keder, så giver det sådan en, en rundkreds, at det er egentlig centreret mig, men med spots til, hvordan det har været før. Og så kalder jeg det billede. Hvis du læser det her op, kan du måske gætte det, og hvis du ikke kan gætte det, så kan du læse det her. Farveny verden, kunne jeg godt se. Ja. Ja. Ja, det kan jeg godt. Og det er et brev fra Parkvej, og det er også med sort ramme. Og hvis du kan huske, jeg sagde, at død var tit med sort rammer rundt omkring. Ja. Det var dengang onkel Rudolf budskab, at han var død, blev sendt til hans forældre i Ungarn dengang. Så hold da op, der ligger mange følelser. Ja, og der er også noget med navne, og hvilke navn former, og bare tilfældig, ikke? Og nogle er male over, og andre. Du ser, det er den samme lyserøde farve som her. Der er også noget, hvorfor fik jeg mit navn, og hvorfor hedder jeg sådan? Jeg kan blive ved. Ja. Ups. Ja. Men altså, jeg ved ikke, der er det mest alvorlige billede jo her, ikke? Jo. Vil du have noget andet også, eller? Ja, vi kan da godt tage et der, for der sådan er lyst og skal man sige, du har nogen i nogle pangfarver og sådan. Det har jeg også. Du havde nogen, du havde et, hvor der sådan var, og lige herude i din gårdhave, der havde du et, der lige sådan faldt lige i øjnene, og så har du noget, der minder lidt om det. Kan du eventuelt bagefter gå ud og tage det der, for det er et mas at få det ned, og så herinde? Ja, det kan vi sagtens. Men du havde et, der mindede meget om det. Nå, det lille? Ja, det lille der måske. Ja. Jeg minder lidt om det. Ja, okay. Ja. Nå, men, ja, vi vælger to billeder, så der er forskellige fra hinanden. Ja. Få tre med. Ja, ja. Hold da. Ja. Ja, der var det med det punkfarver der, ikke? Altså det har jeg jo egentlig også lidt i det billede, ikke? Ja. Så det er stærke farver. Jeg elsker den. Ja. Men de er blandet alligevel, for jeg bruger den aldrig ud af tuben. Du kan se. Rødt, det er både orange og lidt blåt bag. Hej Jesper. Skal jeg filme igen? Jamen, vi vil gerne have dig med. Prøv, vil du sidde her et øjeblik, Jesper? Jeg tror ikke, jeg skal filme med, for det er ikke meget, man har billeder jo. Nej, det er det selvfølgelig ikke, men du er så sådan flink fyr, så vi vil faktisk gerne have dig med. Lige ja, en god vid. Jeg føler bare, jeg er bare sådan... Ja, men det er ligegyldigt. Ved du hvad? Det er Jesper her, og det er... Ja, du er søn. Ja, jeg har to sønner. Ja, jeg er søn i huset, ja. Du er den store søn. Ja, det er nemlig. Filmer I nu, eller hvad? Den største er det. Du har en lillebror også? Ja, også, jeg har også nemlig også. Jeg lige præcis. Ja. Jeg har spørgsmål. Filmer I, eller er bare fisk det der? Vi filmer. Nej, det er løgn. Ej, det er løgn. Ja, det gør noget lidt. Vi har forberedt på det nemlig. Nej, det er jeg faktisk. Ej, så er du faktisk ude af billedet. Ja, det er godt. Så er jeg mere rolig. Ja. Jamen, så skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Ja, vi er forberedt. Du kom ikke med, fordi vi har ikke. Jeg har ikke drejet kameraet over mod dig. Ja, det er godt. Så mere rolig. Så mere rolig det. Ja. Ja. Godt nok, ja. Jamen, hvad hedder det? Vi er lige ved at snakke om det, som vi så. Det billede, som vi så ude i går her. Som minder lidt om det. Ja. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er et flot billede, synes jeg. Det er meget sådan det buddhistiske, når de laver de der malerier, kan man kalde det for, ikke? Mandela. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det hedder. Ja. Men det er jo inspireret af Dalai Lama. Ja. Og Dalai Lama har noget rødt festtøj. Det er så baggrundsfarven her. Og så her i alle mulige variationer, bedeflagene. Nepalistiske hedder det sådan? Nepalske? Nå. Ja, hvad siger man? Nepal. Buddhistiske. Ja.
Og så cirklen jo som symbol for jorden, ikke? Jeg tror også, det handler om reinkarnation også. Om man får født flere liv. Det er også det, det symboliserer også. Der har du et eksempel, hvordan tilskueren eller beskueren kan tolke anderledes, end jeg egentlig har lagt op, fordi det er inspirerende. Og tråden, den bliver rullet videre op, ikke? Fordi buddhismen tror på reinkarnation med genfødt. Og så skal man blive mere åndeligt udviklet, og stå bedre med moral. Og når sidst, så kommer vi ind i Nirvana, det vil sige simpelthen genfødt mere. Kommer sådan en åndelig sfære, kan man kalde det for. Og det tænker du på, når du ser det billede? Det er det, buddhismen handler om. Ja, men det kommer du umiddelbart til at tænke på, når du ser billedet. Ja. Det handler om, ikke? Ja, det har jeg ikke så meget forstand på med buddhisme. Det har jeg ikke. Nå, men skal jeg tage de andre men også? Men det er i hvert fald nogle kraftige farver. Ja. Skal det gøre opmærksom på sig selv? Eller er det bare tilfældigt, at det er jo farverne er så kraftige? Nej, det er jo faktisk en beretning tak, om... Tak for hjælpen, og tak for forklaringen om buddhisme, Jesper. Ja, det var så lidt. Ja. Og vi ses derinde. Vi skal jo have en, kunne jeg forstå, en lille bid brød, eller hvad ja, der var. Det har I snakket om, ja. Jeg håber, at du kan lide laks. Jeg elsker laks. Nå, det gør jeg. Ja, det gør jeg i hvert fald. Nå, men Så det ikke forstyrrer mere? Nej, det gør du ikke. Ja. Som sagt, tak for forklaringen om buddhisme. Det var så lidt. Og billedet, ja. Men hvad for nogle billeder har du? Hvad for nogle billeder har du hængende derhjemme? Det er nogle af mine mors har du nogle? Ja, nogle af ældre billeder, som jeg også bare er glad for. Ja, hvor gamle er vi tilbage? Nu op til 2001. Okay. Helt bedst til 98, nogle af dem også, ikke? Ja. Det er det forskellige, og nu er også lidt nyere i det også. Der er også helt nyt, som er 2-3 år gammel også. Godt billede. Ja. Er det nogen, som du selv sådan synes, er det tilfældigt, at du lige har valgt dem, eller er det nogen, du synes? Jeg kan ikke huske det. Det er bare nogle billeder, jeg er glad for, jeg har fået, som jeg er rigtig glad for. Dem er jeg nyder af med. Ja, det er helt sikkert. Jeg skal helt nok lade være med at sige at købe, og lokke med penge. Må jeg købe. Jeg håber ikke, at komme med i kanalen det her, fordi jeg er også god til at blive interviewet. Det synes jeg nu nok, at du er. Det er nok, at det er. Ikke? Ja. Det synes jeg nu nok. Ja. Ikke? Men jeg har jeg havde faktisk tænkt på, at du skulle tænke på, at det vi laver her, det er jo ikke opstillet. Det skal jo helst være så naturligt og autentisk som muligt. Det er jo ikke noget med, at jeg havde faktisk tænkt på, at lige få dig med, men jeg har faktisk ikke så mange mikrofoner. Jeg er jo i åben over for det, hvis jeg var med. Det er ligesom min mor, hvad hun synes om det, ikke? Nå, hvad hun synes om det, ja. Det er det, jeg tænker på, ikke? Jamen, det er helt okay. Ja, okay. Jeg bare ved, hvornår. Nå ja. Jeg har også min ule over, ikke? Nej. Jamen, jeg tror ikke, man du har grebet ham på fersk gerning. Jeg er på fersk gerning, simpelthen, ikke? Ja. Og jeg tror bare, skal jeg se, hvis jeg må se på, hvilken billede det var, ikke? Jo. Ja. Ja. Jamen, tak for hjælpen. Selv tak for interviewet. Selv tak. Selv tak. Ja. Ja, men så tager jeg det her billede, som er også en serie, der har været, jeg tror, vi må hellere tage det. Nu blæser det jo lidt. Nej, det gør ikke noget. Så lige der. Det er en serie, der hedder Minimalistisk serie, som jeg har to af. Den ene serie hedder Info, og den anden, som jeg præsenterer her, hedder Moblo. Moblo? Moblo, moderne blomster. No. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg har lavet, men omkring 10 af den slags. Der skete det pudsigt 5-6 stykker, de bliver solgt til englænder. Oh. Det hænger på engelsk kontor. Sikkert i et moderne miljø, kunne jeg forestille mig. Ikke? Stiliserede blomster, det er jo sådan noget legende. Der ligger ikke noget symbolindhold i. Og der er også flere af den slags inde i huset også. Jeg kan næsten, det er næsten sådan en helt blive hypnotiseret nærmest, sådan, altså mener med det der runde. Der har jeg et fint eksempel, hvor jeg netop arbejder med hypnose også, altså for sjov skyld. Mm. I det næste billede, jeg vil præsentere, men jeg ved ikke, om du har flere spørgsmål her.
Altså, jeg kan sige, at jeg elsker, at farven ikke ens over det hele. Her er det jo blåt, der ens over det hele, men her det brune, det sangerer også meget. Det arbejder jeg en del med, og her, sådan noget kan jeg godt lide at lære. Kan du se det derfra? Det er, ja, det kan jeg godt, det kan jeg godt. Det er sådan en sådan rustikt, lidt, hvad skal man sige, hvad vil du kalde? Hvad vil du kalde? Det ved jeg ikke. Altså, også her har du jo også, altså, en blanding af farver og sprøjte lidt på og, sådan noget, og viske lidt ud med en svamp og sådan noget. Ja. Kontra de meget præcise stregerne her. Ja, det må man også sige, ja. Ja. Ja, det står meget godt kontrast til noget, der sådan er lidt kan man sige, rustikt, sådan over. Ja. Og, sådan, og så til den meget sådan skarpe kontrast. Ja, men som sagt, altså, det ville også være godt. For kedeligt, hvis det for eksempel også var ganske klare i farverne. Ikke? Det er ganske bevidst, at farverne kun er lagt på sådan. Ja. Altså, ja. Der skal være nogle spændingsfelter i mine billeder, og de spændingsfelter, de skal bestå af modsætninger, fordi så kommer der mere bevægelse ind i selve billedet. Ja, det bliver levende. Det bliver levende. Ja. Jeg kunne forestille mig, hvis jeg maler det i ganske klare farver og alt det der, så vil det blive kedeligt at se på. Ja. Ja. Ja, det er noget, jeg gør, som jeg ikke må her? Nej, det er sådan set, ved du hvad, jeg sad faktisk og tænkte på, det var den her. Den er jo bundet op med kraftig fiskesnør. Ja. Og den kan jeg forkorte den lidt. Den er jo, den er bare lidt for lang. Den her. Sådan der. Ja. Så hænger den fint der på din skulder. Det er godt. Ja. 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 Så er den her også, fordi du lige siger hypnose, ikke? Ja, ja. Det er en lang historie. Ja, skal vi så tage den? Nej, det behøver vi måske ikke. Det kan godt være sådan, tror jeg. Det kan godt lige gå. Kan den måske ikke alligevel? Ja. Kan, det går lige. Det kan jeg ikke. Ja, skal vi lige sætte den her? Sæt den, ja. Ja, ja. Det er også en lang historie. Jeg har altid lange historier med mine billeder. Ja, ja. Jeg maler ofte mindst 2 timer, og nogle gange 8-10 timer i træk. Hold da. Og indimellem kan jeg godt få brug for en lille pause. Mm. Og så er det nærliggende for mig, at jeg sætter mig og ser fjernsyn. Fordi der behøver jeg ikke at gøre noget, der kan jeg bare nøjes med at kigge. Og så satte jeg mig netop i en sådan situation og så fjernsyn, og hvem kommer så på skærmen? Det gjorde vores gode mand Putin. Og jeg vil ikke sige, at det er Putin, det her. Det er det ikke. Men jeg tænkte, nej, sikkert nogle skrå øjne, han har. Det kunne være et godt motiv. Og han har sådan et underligt stirrende blik. Det kunne han måske også bruge. Og så har han sådan et ovalt ansigt. Men det er jo den form, og ikke den form. Men ovalt er ovalt. Så jeg gik i gang med at male en serie om Little Man Pooh. Og der var 15 billeder i den serie. Little Man Pooh er en yderst usikker mand, som ikke ved, hvordan han skal forholde sig til ting og sager. På nogle af billederne er næsen den ene vej, det kan jeg også vise dig bagefter. På den anden billede den anden vej, munden sidder heroppe eller der. Øjnene, det kan være 3 øjne, fordi han mener, han ser mere end alle andre. Det gør han måske også. Nogle gange er munden lille bitte, og andre gange er den kæmpestor. Og så skifter det. Og han er jo også, ligesom han er så usikker på sig selv, så han forsvinder bag en dekoration af sort-hvidt. Det passer mig meget fint, for jeg kan godt lide sort-hvidt. Og der har jeg så malet. Jeg tror, det var 15, og 7-8 er blevet solgt i et rup. Folk er helt vilde med den. Men sidst havde jeg en dame på besøg, hun sagde, jeg kan så godt lide de der billeder, men jeg vil aldrig købe det. Så hvorfor vil du ikke købe det? Jo, for du har sagt, det er Putin-inspireret, og jeg hader Putin, så jeg vil ikke have det. Så sådan er det, ikke? Ja. Ja, ja. Altså, det, men, det er jo, men det er jo ikke kun, det er jo, det er ikke bare positivt over for Putin, det er sådan også meget kritisk over for Putin. Jo, men jeg tror ikke, at han er selv usikker.
Hvad siger du? Jeg tror ikke, han er selv usikker. Selv usikker? Nej, nej, det er han ikke. Nej. Det tror jeg ikke. Nej. Tværtimod. Nej. Han er nok, regner sig nok for meget mere end mange andre mennesker. Det tror jeg. Han ved, hvem han er. Ja. Ja, måske er det i virkeligheden bare sådan, han er måske nødt til at vise en sikkerhed, eller opbygge en sikkerhed på et fundament, der måske dybt inden måske er usikker. Ja, det kan jeg ikke tage stilling til. Jeg kender ham ikke så godt. Men når man får sådan en stilling, så kan man ikke kun være svag, så må man altså også have en styrke uden lige. Ja. Om den er så positiv eller negativ, ja. Det kan jo diskuteres, ikke? Ja, det er jo det. Ja. Det er jo det. Det er jo det. Ja. Altså, jeg kunne jo godt også tænke mig at vise det, jeg startede med at sige, hvordan kan et maleri inspirere min bordpyntning og omvendt? Nå ja. Og så har vi også et stort billede der af Putin, hvor tre billeder er monteret sammen. Nå, ja. Eller ikke Putin, Little Man Pooh hedder han jo. Ja, den er jo kæmpestor, kan man sige. Ja. Jeg kan bare... Den hænger på væggen derinde. Ja, men altså, det behøver heller ikke. Jeg tænkte bare, hvis... Vi kan gøre det, at vi kan lige gå derind af. Ja. Ja. Vi kan du have det med sådan? Ja. Og selvfølgelig skal vi selvfølgelig også lige justere lyset. Ja. Det er det der billede. Ja, og der skal jeg lige justere lidt forskellige steder her. Som sagt, så lyset skal lige justeres op. Så den der. Og så zoomer vi lige lidt ind. De klæder hinanden også i farverne. Prøv at se de billeder, der står der nu. Kan du se det? Ja, det synes jeg. Det ser faktisk rigtig godt ud. Det giver virkelig sådan, som jeg nævnte, en wow-effekt også, ja, ikke? Ja, det er rigtigt. Det kunne det være, jeg skal også lige have, det skal jeg lige have et billede af også. Sådan, ja. Ikke? Ja. Så. Og så. Fokus. Sådan der. Ved du hvad, nu er det faktisk sådan, så vil sige, du kan stille dig her. Og fortælle lidt. Og fortælle, fordi så nu er du skarp. Du er lynende skarp, faktisk. Ja. Og kan fortælle om altså, billedet der. Her ved det billede bruger jeg en teknik, som jeg er meget, meget glad for. Det vil sige, jeg hæfter tre billeder sammen. De kan ikke tages fra hinanden, fordi de er skruet fast. Men jeg ofte blev spurgt, om jeg kunne male et rigtig stort billede, for eksempel 2,40 meter x 180 meter. Og det er meget svært. Det er et problem at skaffe sådan et lærred. Det er et problem at transportere det. Det skal spændes af og skal spændes på, og så skal det køres derhen, hvor det skal være osv. Så fandt jeg ud, at jeg kunne sætte små billeder sammen til et stort billede. Og således fik jeg også solgt et kæmpe billede til en familie i Birkerød, som havde lige restaureret deres hus og havde en stor væg. Og det billede var så midt af 80x80. Fire billeder, der monterede ved siden af hinanden. Så det er jo en meget god måde at gøre det på. Men her Putin, eller ikke Putin, hvorfor siger jeg til Putin? Little Man Pooh hedder han. Der har du det, jeg fortalte før, med næsen den ene vej, næsen den anden vej, og øjnene kører rundt i hovedet, og ja, munden, den har heller ikke sin plads. Han prøver at gøre alle tilpas og kan ligesom ikke finde ud af det. Samtidig, eller måske også derfor, er han jo en kontaktfreak. Han vil have kontakt. Og på den måde er den nærmest hypnotisk, for når man først får kontakt med ham, så slipper han ikke mere. Det er så indholdet over det billede.
Ja, specielt det med de tre øjne deroppe. Meget hypnotisk, ja. Må man sige. Det er sådan lige... Ja. Og her er han jo totalt forvirret, kan du se også, ja. Ikke? Ja. Der ved han ja. Slet ikke, hvordan verden hænger sammen. Nej. Så har jeg lavet sådan en lille brochure, hvor jeg beskriver de forskellige seriers indhold, som jeg så lægger frem. Jeg har kun én tilbage desværre, så jeg kan ikke give dig den. Men altså, det er jo så trygt i et trykkeri, og det bliver rigtig fin kvalitet. Her er der også en Putin, eller en Little Man på. Ja, nå, den kan vi jo bare lige tage frem her, ja. Hvis det var. Det er en, der føler sig forfulgt. Du kan se, der er så mange øjne, der kigger på ham. Ja. Skal jeg holde den? Ja, tak. Little Man på. Du kan se, her er billedet. Der er to billederammer, ikke? Ja, ja. Og så sætte den samme sådan. Og det er den store serie på 96 billeder, der har lavet mange af de der små piblinger, som de hedder, og sat sammen. Og den største var 5x5 små billeder, så det var en meter gange meter. Meget sjovt at lave sådan. Der har jeg så en kunstsnikker, som sætter det sammen for mig, for det kan jeg ikke. Det bliver ikke pænt. Ja. Hvad med at lære og det hele? Og... Ja, altså hvis det skal se ordentligt ud, så ja. Er det en fagmand, der skal lave det. Og jeg kan ja. Ikke sælge det til folk, som giver en del penge for det, og så falder det fra hinanden, når de rører ved det. Nej. Og jeg er ikke god til sådan noget. Ja. Jeg ved ikke, hvad du så vil. Der er lidt den samme stil her. Ja, ja. Det er jo også en Little Man på. Ja, den, det kan jo godt være, vi lige skulle tage den også. Det er jo også et fint kig igennem rummet til gårdhavens maleri, ikke? Ja, ja. Du kan se, jeg er også meget ops på harmoni i mit hjem. Ja. Jeg kan godt lide sådan nogle gode kig rundt omkring. Der er også en moblo derovre, se, til venstre. Ja, ja, ja. Lad os lige få... Det er den, det er med blomsten ja, derovre, ikke? Moderne blomster. Ja, den moderne Moblo. Blomst. Ja. Kan du se, også her går det sort-hvide igennem. Ja, ja, så jeg er i guldtæpper og... Nej, jeg tænker på billeder. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Og så lige kig ud i, ja, i gårdhaven. Tænkte det. Så kan jeg få lidt mere Little Man på, og så det store billede, og bordet, og ja, parasollen. Ja, ja, præcis. Har du malet det her maleri herude med sådan... Med nogle farver, der kan tåle lyset? Altså oliefarver er jo, hvis du køber det rigtige lys, ægte. Ja. Og det hænger ikke derude altid. Det er kun, når det ligesom skal dekoreres lidt. Altså til kunstrunden, og når du kommer og så videre. For selvfølgelig kan det ikke tåle fugten heller. Så trækker billedet sig. Ja, ja. Men sådan lige 2-3 timer i solskin, det kan det godt. Det kan det godt, ja. Ja. Jeg vil lige zoome lidt tæt på den store
derude. Har den et navn? Altså, ja, det hedder Dalai Lama. Den hedder Dalai Lama? Ja. Og der har kun været 3 billeder i serien. Det ene er solgt. Det er også et problem nogle gange, når jeg nu kan godt kan lide at lave store billeder, og folk ikke har så meget plads. Ja. Men jeg kan ikke lade være med at melde de store billeder, fordi det betyder noget for mig. Ja, det bliver, kan man sige, at budskabet kommer rent ind, eller når det bliver stort, altså sådan, det bliver... Jamen, det er i hvert fald meget dekorativt også, at have store billeder. Hvis du kun har udstilling med bitte små billeder, så er det ikke det samme, som når du har en med nogle store billeder ind imellem os. Mm. Nu har jeg faktisk zoomet helt tæt på, på det derovre. Princippet kunne du godt kunne stå helt derovre med Dalai Lama. Ja, vil du gerne have det? Ja, hvis du har mulighed for det. Jo, jeg selvfølgelig har mulighed. Så kan du ligesom fornemme også, hvor stort det egentlig er. Ja. Ja. Det er en god argumentation. Men det er alligevel 6 meter fra. Ja. Det er flot. Det er det. Det var også et hundearbejde. Men ja, det er sjovt. Det tager lang tid. Ja, det tager lang tid. Altså, så, som sagt, så er det jo ikke kun et lag. Det er mange forskellige lag oven på hinanden, ikke? Mm-hmm. Det er det, der tager tid. Ja. Men som sagt, det kan godt tåle lyset her sådan. Jo, 2-3 timer, ikke? Så ja. Altså, jeg passer lidt på det, ikke? Fordi selvfølgelig så er farverne lysægte, men man kan aldrig vide. Fordi hvis der sker noget, så skal jeg male derover igen. Det er jo et hundearbejde, især når det er sådan noget, så det er jo ikke ceram igen. Det er det. Og det virker også bedre, når man står lidt længere fra, fordi man bliver næsten slået i hovedet ved at stå så tæt på, ikke? Det er, du har din egen stil, er det ikke sådan? Jo. Og jeg føler her, jeg har fået bare sådan en tanke, okay, man kan nok her der kan man i det billede kan man tydeligt se din stil på en eller anden måde. Altså man kan se din stil på det godt på det her billede. Ja. Ja, det kommer jeg lidt an på igen, hvad jeg laver, ikke? Jeg har jo også lavet kvinder, for eksempel, der... Ja, der er også noget, der passer i den stil, som er bare mere dus. Det er jo også absolut noget, som du kunne vise frem, fordi det bliver beundret mig, det billede, men der går jeg ikke ned i prisen. Alle andre steder gør, men det har jeg brugt så meget tid at arbejde på, og er så glad for. Ja. Så det er ikke til at diskutere det der... Ja, lad os... jeg vil lige zoome ud igen, og så har vi lidt bag os. Og som du kan se, så er der jo, så bliver det, så er det helt mørkt, så er vi helt mørkt. Ja. Og det skal vi lave om på. Er du ikke glad for dit redskab her? Jo, det er et dejligt redskab. Det kan jeg forestille mig. Men det er sørme også. Det er og men det skal bruges rigtigt. Forstået på den måde, at... Ja, nu kommer det. Se. Se, så zoomer jeg helt ind, ikke? Ja. Og så skal det selvfølgelig være skarpt, det som vi ser, ikke? Mm. Drejer jeg lidt på at se, der er den skarpe, ikke? Mm. Der er den. Sådan her. Og så zoomer jeg ud igen. Åh, det var lidt for hurtigt.
man kan godt forstå, hvis det er svært at lave fjernsyn nogle gange, ja, ikke? Jo. Altså, at de har nogle udfordringer, hvis de er meget, meget kritiske omkring, altså, der er det jo sådan, at så bliver der, fordi billedet er så stort, så er jeg jo nødt til at dreje kameraet. Mm. Men så det, jeg så gør i stedet for, det er at løfte stativet her. Ja. Prøv at se. Vil du holde den et øjeblik? Så løfter jeg lige sådan her, ikke? Så behøver jeg ikke at sådan se op imod billedet på den måde så meget, ikke? Og det bliver også mørkt på den måde, hvis man ser op ad billedet. Ja, det gør den vel også lidt, ja. Ja. Så den der, så kan du bare slippe der. Så kan jeg godt dreje det lidt. Sådan. Nu kan vi se hele billedet, ikke? Mm. Ja. Og hvad siger du, det hedder? Det, fordi jeg husker, det jeg har lært tre kvindeserier. Og den hedder I grænselandet mellem fantasi og virkelighed. Der er et tilbillede et eller andet sted i huset. Mm, du kan godt stå her, eller stå skal her. Skal jeg altid stå ved siden af? Bliver det ikke lidt trivielt? Så vi ældre... Ja, selvfølgelig, hvis det er, at du skal pege hen. Så, men okay. Det behøver du selvfølgelig ikke. Ja. Ja, men altså, jeg tænker, det er måske også meget godt, at personen ikke hele tiden med, men så er der nogle billeder også. Det er rigtigt nok. Ja. Billedet er det vigtige, mener du? Ja. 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 Det synes jeg. Ja. Ja. Jamen, jeg ved ikke. Er du... Det er flot. Det er meget med... Jeg kommer til at tænke på vand, og... Ja. Og jeg kommer til at tænke på... Det drømmende. Og, ja, men ja. Altså netop i grænselandet mellem fantasi og virkelighed, der kan jo ske så mange ting. Ja. Jeg havde min gallerist her, jeg ser min gallerist der, udstiller hos ham tre gange. Mm. Og så sagde han, ja, det er jo en meget smuk kvinde, den her. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor du maler mig som en gnom med øjet på knæet. Det er ham, den lille der ved siden af. Nå! Han så billedet på den måde, ikke? Ja. Det var sjovt. Ja, hvorfor er der så sådan et... Ja, altså sådan... det må man så finde ud af. Ja, altså, det er jo... Fantasien har jo ingen grænser. Ja. Og det er lidt interessant, hvad det kommer af. Men det kan man ikke altid sådan forklare. Nej. Jeg har et fint eksempel på det. Jeg har... haft kontakt med en sømand, som købte helt vildt af mine billeder til hans lejlighed. Nu har han ikke plads mere, så nu har vi ligesom ingen kontakt mere. Nå, men han kom og kiggede på et billede, som var bygget op på den måde. Der var masser af farver og former, der stødede sammen og også rundt. Og så kiggede han på det, så sagde han, ja, sig mig engang, hvorfor har du malet så mange bryster i det billede? Jeg kunne ikke se det eneste. Det er jo det, han var optaget af, ja. Det var meget sjovt, ikke? Altså, det må man fylde af, det kommer man tit af med sådan nogle billeder, og derfor bliver de også interessante, ikke? Jo. Ja. Også for en selv, ikke? Ja. Det kan jo forandre sig.